Godmorgen, kirke. Vi er nået til det sidste kapitel i 1. Peters brev, kapitel 5. Og de vers, jeg kommer til at tale ud fra i dag, er vers 1-7. Jeg kommer ikke til at læse dem op så konkret, men I kan selv slå dem op, hvis I har lyst til at følge med. Hele det her afsnit, det første afsnit af kapitel 5, det handler om lederskab. Og hvis der er nogle tidspunkter, hvor en leders karakter i særdeleshed kommer til udtryk, så er det jo netop i krisesituationer. Og da Peter han skriver det her brev, så skriver han det jo helt klart, fordi han føler, at der er et behov for at tale ind i det lederskab, der har været blandt de kristne i den her tid, hvor de er i en krise. Og han mener, at de har behov for at blive mindet om, hvad godt lederskab er. Og måske ser du ikke dig selv som leder, måske har du ikke den titel, men du har helt sikkert indflydelse. Indflydelse på din arbejdsplads, indflydelse i din familie, i dine relationer, i din kirke. Og i virkeligheden så er det essensen af, hvad lederskab det er. Lederskab er indflydelse. Godt lederskab, det handler om, hvordan man bruger den indflydelse. Og godt lederskab handler om at bruge den indflydelse til at løfte andre mennesker op. Så når vi taler om relationer, altså et godt team, et godt ægteskab, gode relationer i det hele taget, så handler det faktisk om en form for gensidighed, at man gensidigt underlægger sig hinanden. Fordi at man gensidigt vælger at løfte den anden person op, løfte den andens behov højere end ens egne. Og Peter han skriver her i det her kapitel, han starter med at kvalificere sig selv og ligesom sige, jeg er også selv leder, siger han. Og jeg har endda set Jesus, jeg har set hvordan han led. Og det er det eksempel, jeg taler ud fra. Og så giver han dem nogle, han giver dem nogle ord i forhold til, hvad det vil sige at være en god leder. Han siger, vær god hyrder. Igen så er det sådan en klar reference til at efterligne Jesus, som jo omtaler sig selv som den gode hyrde. Han siger, gør Guds vilje, ikke fordi I skal, men fordi I vil. Med andre ord, der er ikke nogen tvang i lederskab. Pas på, at I ikke motiveres af penge eller magt, men vær et forbillede. Så motivationen for lederskab, det må være at løfte de mennesker, vi leder op, mere end det er alt muligt andet. Han fortsætter, og så taler han til alle, der har en leder, og så siger, jeres opgave det er simpelthen at underlægge jer lederskabet. Og til sidst, så taler han så til begge grupper, og så siger han, I skal alle sammen være ydmyge over for hinanden. Og igen, så kommer den her gensidighed i spil. Og vi løfter ikke andre mennesker op, fordi de fortjener det, eller fordi de ikke fortjener det. Det handler ikke om, hvad de har gjort, og hvad de ikke har gjort. Det vi gør, det er, at vi løfter andre mennesker, fordi at vi lever efter Jesu eksempel. Fordi han valgte og løfte os op, fordi han valgte at overgive sig selv for os selv, da vi ikke fortjente det. Derfor vælger vi at gøre det samme for andre mennesker. Så find en anledning i dag til at bruge din indflydelse, til at gøre dit bedste, til at gøre noget godt. Brug den til at løfte nogle andre mennesker op i en situation, du nu kommer til at stå i løbet af i dag. Lad os bede sammen. Tak Gud, fordi at vi kan få lov at efterleve dit lederskab. Hjælp os til at se, hvad det vil sige at være en god leder. Hjælp os til at sætte andre menneskers behov først, gør far. Og tak fordi, at du har givet os eksempel på, hvad det vil sige, hvad gensidig overgivelse det simpelthen betyder. I Jesu navn beder vi. Amen.